Det er det bedste. Sammen med Sønlolly er vi gået ind i jagten på det gode venskab. Vi skal nemlig ud og finde de mest specielle og unikke venskaber i Danmark. Ja, og derfor har vi altså spurgt alle vores følgere, om de har en rigtig god ven, som de har et helt unikt bånd med. Nu skal vi ud og møde vores følgere og se deres vilde venskaber. Det her er jagten på det gode venskab. Det er her jo. Midt og Sydsjællands brand- og redningsstation i Næstved. Jeg er taget til, fordi der er to drenge, som påstår, at de har et helt unikt venskab her. Og det er simpelthen Patrick og Theis. Og Patrick og Theis, de skriver til mig, hey Q, mig og min bedste ven, vi er brandkadetter. Og så tænker jeg, det er der noget, vi skal prøve at undersøge. Hvad er det for noget brandkadetter? Det lyder farligt, det lyder noget med noget ild, det er noget med noget røg, det er noget med noget pow i den. Jeg har planlagt nogle udfordringer til dem, for jeg tænker, vi skal teste, hvor stærkt er det her venskab, ikke? Brandmænd, det er noget stærkt, det er nogle stærke mænd, de skal kunne redde os, ikke? Så der er nogle udfordringer, og de bliver hektiske. Jeg har ikke givet dem for lidt, det kan jeg godt love jer. Vi skal ind og teste, om de virkelig er så gode venner, som de påstår. Jeg skal gå ind og finde Theis og Patrick. Jeg har brandbiler her. Så kom da! Der er en dør, der er åben, jeg tror, de er der. Lad os prøve at se. Der er botthorn her. Kan du vide, om de virker? Ej, jeg tror ikke engang tryk. Det er cirka en tid. Okay, det er bare til pynt. Blinklys, så folk ved, vi har. Jeg vil begynde den her. Den her tror jeg ikke, vi skal trykke på. Lad os prøve at gå videre. Theis. Patrick. Ej, de står herovre. Hvad så, drenge? Hej, Q. Patrick. Theis. I har skrevet til mig, at I har det mest solide venskab i hele verden. Passer det? Ja. Hvad er det her? I brandkadetter? Ja. Er I med ud at slukke brand, eller slukke brand herinde, eller for, altså, hvad er det vildt? Er det vildt, eller hvad? Det lyder sgu da vildt. Ja, vi er ikke med ud at slukke brand, men... Okay. Ikke nu, men det kommer en dag. Ja. Håber jeg på. Okay, så der er nogle måske brandmænd i jer to? Ja. Okay, så... Ja. Er I bange for ild? Nej. Nej? Det må man vist heller ikke være, hvis man er brandmænd, nu må det. Hvor lang tid har I kendt hinanden, drenge? En 3-4 år eller sådan. Ja, 3-4 år. Har det styrket jeres venskab? Er I blevet brandmænd sammen? Ja. Er det nogle gange, hvor man lige er sådan der, bro, I got your back? Ja. Fedt. Nå, drenge, jeg bliver helt... Det virker som om, der sker alt muligt herude, og jeg tror, jeg kun lige har set lidt af, hvad det egentlig er, I laver. Så er der noget, vi kan få lov til at prøve herude? Det er der. Det er der? Ja. Hvad tænker I? Hvad kan man prøve? Kan man få lov til at skyde med noget vand? Ja. Kan man det? Ja. Altså sådan rigtigt? Ja. Ja. Hva? Skal vi gøre det, eller hvad? Du skal i hvert fald lige have noget ordentligt tøj på til at starte. Ordentligt tøj? Ja. Hvad er det? Synes du ikke, jeg har god stil, eller hvad? Du skal lige have noget her. Okay, ungdom. Hvor er den der stang henne? Er den her, eller hvad? Desværre ikke. Ej, drenge, det skal I lige have tilbage. Det er noget, der mangler. Så skal man kunne hoppe i den med begge fødder på en gang. Det behøver man ikke. Okay. Det skal man ikke gøre. Så har man brækket anklerne, før man når ud til branden. Og så er den klar til, at man simpelthen lige... Den her hat her, det er til at lave indbrud med, fordi det ligner, at jeg ikke kan blive genkendt nu i hvert fald. Nej, det er til, når du skal ind i brand, så får håret og er sikret, og din... Det er godt, der er sgu ikke så meget hår tilbage at tage her, så det skal vi helst gerne have til at blive. Man kan have cap på imens. Nej, du skal have... Bare. Så skidt da. Men så også kun fordi det er dig, Patrick og Theis. Det er mig, der er Theis. Kun fordi det er dig, Theis og Patrick. der er visirer det hele. Jeg tror, man laver mange dæmmer. Det ved jeg ikke. Det gør man af en mini uniform for helvede, drenge. Nej! Så skal du hoppe ind. Kan man dø af det her? Nej. Sikker? Du går først? Ja. Hvor skal jeg først? Jeg er ikke brandmand jo. Og så ned. Og så falder sædet op og også der. Og det er sikkert? Ja. Hvor højt er vi op nu, tror jeg? Det... 8 meter! Og der kan komme 32 meter op. Hvor højt er vi op nu? 25 meter. Okay, så vi er snart på toppen. Det var ikke ubehageligt. Jeg følte jo, at jeg var i trygge hænder ved de to store, stærke brandmænd her. Det var højere, end jeg troede. Alligevel, altså 32 meter. Du sagde også, du fik det dårligt den første gang, du var deroppe. Ja. Ja. Og man kunne se Enø og Næstved Bibliotek. Det var det hele. Dejligt. Tak for det. Så er vi klar. Mod 1, mod 4. Godt, Patrick. Det skal da rimelig effektivt. High five på den her. Det klarer du fandme godt, Patrick. Det er
Det klarede I sgu godt derude. Jeg synes, det var fedt. Der var vand og sprøjt, action, fart, gang i slangen, som man siger. Jeg er jo på jagt efter det vildeste, det fedeste, det mest specielle venskab. Sammen med Sonlolly og Morten Mønster, har I hørt om ham? Og Julia Sofia også. De er ude og møde alle mulige andre fede venner. Men jeg tænker, at vi skal se, om jeres venskab ikke er det sejeste af dem alle sammen. Jeg har nogle udfordringer til jer, fordi jeg har også min betegnelse af, hvad jeg synes, et venskab er. Og det er simpelthen, at man skal kende hinanden. Der er noget historie der, man skal kende hinanden ud af hinanden. Så har der noget med, at man skal kunne fungere sammen. Kan I det? Ja. Er det teamwork? Ja. Og så skal man altså også forstå hinanden. Det vil sige, når bror Patrick herovre kommer og siger, han har sgu lidt skidt i dag. Der er noget, der er galt derhjemme med mor. Så kom. Det er det, så snakker vi om det. Og det er sådan nogle ting, jeg gerne vil teste jeres venskab i, så vi bliver enige om. Det er det bedste. Jeg håber, I vinder. Eller nu er det sådan mod mig, så jeg håber ikke, I vinder. Men det er i hvert fald federe end det morgen og jul. Eller? Ja, selvfølgelig er det det. Skal vi gøre det, drenge? Ja, så put den ind her, og så siger vi... Odalé! Woo! Ba, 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 ba. Så, Patrick og Theis. Nu er vi altså kommet til vendetesten. Den første disciplin, jeg har fundet på, det er telepati. Jeg synes personligt, at det er meget vigtigt, at man kan telepatere, at man kan snakke sammen, så man ved, hvad den anden tænker. Jeg har for eksempel en ven, som jeg går op ad hele dagen, og nogle gange så behøver vi slet ikke at snakke sammen. Altså, så står han nede i den ene ende rum, og jeg står i den anden ende, og så snakker vi bare sammen alligevel. Min ven, han hedder Jesper, og han kommer her. Giv mig en kæmpe stor hånd! Hvad så? Vi er klar til at tabe eller hvad? Ja. Jesper, ja. Vi er de gode venner, men vi er også de dårlige tabere. Jeg kom helt meget fra Jylland, uden han ringede, for så. Hvad vil jeg gøre? Vi har nogle kuverter foran os, og i de kuverter, der er en emoji. Det foregår på den måde, at jeg tager den op her, den første. Og så kigger mig og Patrick, og så gælder det om, at vi uden at sige eller gøre noget, skal fortælle vores ven, hvad det er, der er på emojien. Og der er selvfølgelig tid på. Shit, og så ser vi. Du må ikke lave noget ansigt. Du må ikke lave noget ansigt. Du må kun kigge på hinanden. Og så skal vi føre en lille tanke over. Vi er drenge, er I klar? Har du set den? Ja. Jeg har også set den. De 10 sekunder, de starter nu. Jeg tror lidt, det er den der, hvad hedder den, grinsmiley. Jeg tror, det er den trætte emoji. I var meget tæt på, men så alligevel ret langt fra. Oh. Ah, Jesper! Er vi klar? Ja. Tiden starter nu. Tiden er gået. Jeg har den. Den er nem. Synes du ikke også, den var nem? Nej. Jeg tror, jeg ved ikke hvorfor, men jeg tror, det er en pige-emoji. Og det kvalificerede bud dømmer jeg efter, det var det, Jesper sagde, det var. Så hvis det ikke er det, så er det Jesper, der er løjet. Hvad var det? Det var det var vel, det, så var det vel grinesmiley. Ah, hva? Jeg synes, pige-emojien, det er tæt på. Ja, den er svær. Hva? Det er svært. Jesper, hvorfor sagde du ikke bare det? Ej, jeg ved godt, at jeg saluterer til dagligt derhjemme, og det gør I også og sådan noget. Ja. Men det kører sgu ikke helt. Så jeg tænker, at vi lysner lidt op for reglerne og siger, nu må man gerne bruge mimikken i sit ansigt. Emoji. Nej, ja. Emoji. Ja. Drenge! Nu bliver det spændende, hva'? Kan du mærke det? Godt, drenge. Vi har 10 sekunder. Og de 10 sekunder, de starter nu. Et lort! Nej! Ved du hvad, det er så sjovt, at jeg fandt sådan, at jeg ville sige til dig lige før, at du ligner en lortet emoji i hovedet, inden vi startede. Tiden er gået. Tiden er gået. For sig. Tiden er gået. Jeg tror, det var mad af en eller anden art. Det er en gulerod eller et eller andet. Okay. Hvad siger du, Ku? Jeg er heldig mellem en slikpind og en banan. Og jeg siger, svaret er banan! Fuck, hvor du vil, mand! Yeah! Sådan! Skidt pyt med det, drenge. Jeg har en anden super sjov udfordring til os. Der tøver vi jer, 100%. Kom, det er lidt mere real, det her. Og nu bliver det altså vildt, drenge. Nå, yes!
Vi skal til at se, hvor godt vi fungerer sammen som venner. Har I sådan et, har I et håndtryk? Jo, vi giver hinanden hånd. I giver hinanden hånd. Må vi se? Oh, det er altså en rigtig brandmandsmåde at gøre det på. Hvordan gør vi, Jesper? Det vi skal i dag, dreng, det er, fordi en rigtig vigtig kerneingrediens i et rigtig godt venskab, det er, at man fungerer godt sammen. Og man kan teamwork. Ja, præcis. Så derfor så skal vi ud på en lille stafet. Og nu vil jeg lige gå igennem banen med jer. Kom. Man løber. Det kan gå stærkt, fordi der er jo store præmier på spil. Så det er jo ikke fordi, man ikke gider vinde her. Og det er også meget æren, og man skal sige, vi er sgu de bedste venner, vi fungerer godt sammen. Man løber herned, så tager man tøndlollien, bunder af swing, 5 gange rundt om her, og så tilbage igen. Og det skal man selvfølgelig gøre 2 gange. Er reglerne ikke meget simple? Det skal jo ikke være nemt, vi skal jo ikke bare løbe jo. Så først, så skal vi være fuldstændig bundet sammen. Som I kan se, så står der en masse toiletpapir her, og det er simpelthen fordi, vi skal become one. Vi skal binde sammen, drenge. Så er vi blevet mumificeret i tape og klister, og det er simpelthen fordi, vi skal se, at vi fungerer sammen som venner. Som sagt, vi skal derned, drik sunlolien. Så skal vi ned igen, røre væggen. Så skal vi derned igen, drik en ny sunlolie og tilbage igen. Og den, der kommer, det hold, der kommer tilbage her først, har vundet den store hovedpræmie. Yeah! Er I klar? 3, 2, 1, kom! Okay, yes, det fungerer. Det fungerer fint. Ah. Ja, okay. Kom nu. Okay. 2. Vi må rulle, Malle. Rulle! Drengene fra Sørensen er godt klaret der. Det var virkelig, virkelig et tæt løb. I kom godt nok efter os der til sidst, hva'? Ja. Hvad sagde hun der, hva'? Var det sjovt? Ja. Bare rytter. Var det sjovt? Ja. Godt. Ja. Åh, der er læg! Let's go. Ah, hvor har det været en god dag, hva'? Ja. Jeg synes virkelig, jeg har fået lov til at komme ind og mærke jeres venskab. Altså, da I rullede rundt ude på græsplænen derude, jeg kunne se kærligheden. Og det var pisse sjovt. Så altså, jeg synes da, det har været en total lærer i dag. Og jeg får lov til at se brandstationen, og vi har kørt udrykning, og I er ved at blive brandmænd, og vi ringer bare, når der er ild, og alt det der. Dreng, Patrick, hvis nu der sidder nogen derude nu og ser med, som er blevet inspireret af jeres job her, hvad skal I så gøre? De skal gå ned på deres egen lokale brandstation, ja, hvis de har en. Aha. Og så kan de spørge, om de har et brandkadethold. Er det det, der hedder et brandkadethold? Ja. Godt. Fedt. Jamen, det er da helt sikker på, at der sikkert er nogen derude, der synes, det var meget spændende. Altså, i stedet for at sidde og spille computer derhjemme eller spille badminton eller en kedelig, så skal man ud og lave noget ildbrand. Man skal slukke den. Det er nemlig lige præcis, at man må ikke lege med ild, fordi så... Går det galt? Nej, så tisser man ikke. Men det kan også gå galt. Det kan også gå galt, og det er jo faktisk det samme. Nå, drenge, i hvert fald jeg og så Nolly, vi har jo været ude og lede efter et helt unikt venskab, og det må man sgu sige her, drenge. Det synes jeg fandme, altså på alle lederkanter, så er det her meget unikt, vil jeg sige. Og derfor så vil vi selvfølgelig gerne give jer en lille præmie. Ja. Kan I mærke det? Yes. Okay, jeg henter den lige. Vi har, I må ikke kigge. Jo, det må jeg gerne. Nej, det må jeg ikke. Okay, fint nok. Bliv der. Ba-ba-da-bap, så må jeg gerne kigge her. Puha, der ligger noget her. Patrick, vil du have æren? 2 overnatninger i Lalandia for 4 personer. Hva? Wow! Yeah! Var det noget, du kunne tænke jer, drenge? Ja. Sådan. Hvem skal jeg med? Og selv. For jer selv, så er der jo 4 plads til 4 og sige juhu! Juhu! Ja, lige godt, vi ses. Hej. Hej. Det var altså alt for Næstved Brandstation. Tusind tak til Patrick og Thijs, som har et helt unikt venskab, det må man da sige. Men jagten på det gode venskab er altså ikke slut endnu, fordi Morten Mønster og Julia Sofia, de skal nemlig også ud og finde helt unikke venskaber. Hold øje med deres kanaler. Vi ses, drenge. Hey, peace! Yeah.